Hej, her er endnu en lille tutorial video. Den her video den handler om, hvordan I så uploader den video, I har lavet til jeres praktikeksamen på YouTube. Så her der er jeg gået ind på youtube.com, og der er sådan et lille ikon hernede, eller heroppe, der hedder opret. Det klikker jeg simpelthen bare på, og så kan jeg vælge upload video. Så kommer der sådan et billede her frem, og der kan jeg enten klikke her og vælge en fil, eller jeg kan gå ind i mine stifinder, og finde den video, som jeg har lavet. Der er lige sådan noget der, tutorial videoer, og så har jeg lavet en, der hedder video upload i Padlet for Sport Management. Den trækker jeg simpelthen bare herover, og så går den i gang med at uploade, og lige snart den lige er kommet i gang, så kommer man ind i sådan et vindue her, hvor man så skal taste nogle forskellige ting ind. Jeg har for eksempel en titel her, og der vil jeg lige have sat sådan en lille streg ind der, så der har jeg min titel. Så kan jeg lave en lille beskrivelse af min video her, hvis jeg vil det. Jeg kan køre videre ned, og jeg kan sætte et miniatyrbillede på, hvis jeg vil have, at der skal være sådan et flot miniatyrbillede. Ellers så kommer der nogle forslag her, som jeg kan vælge imellem fra fra YouTubes side af. Så kan jeg vælge, at den her den skal være på forskellige playlister. Nu har jeg jeg har nogle forskellige playlister herinde, jeg kunne vælge at sætte den på. Så det er jo, og der kan I jo også bare, I kan jo have en, der hedder jeres eksamensprojekt, som I så sætter den på. Lige indtil videre, der tror jeg laver den som, jeg laver en, havde jeg ikke en, der hed video til vejledningsvideoer, praktik, nej, det var ikke det. Video editing tutorials, det er heller ikke sådan en, så jeg laver lige en ny. Video tutorial, jeg tror jeg har stavet den der forkert. Nej, det er fordi den skriver dansk. Sådan. Og den her, så kan jeg vælge den her playlist, om den skal være offentlig, privat, eller den skal være skjult. Jeg lader den bare være offentlig, fordi så kan I også gå ind og finde den vej inde på min. Og så siger jeg opret. Og det var så deroppe, så vælger jeg lige det den. Og så siger jeg udført, så har jeg valgt en playlist. Så kommer der noget, man skal svare på hernede på YouTube, om videoen er lavet til børn. Det er den ikke. Så har vi noget aldersbegrænsning hernede, og der er også nej, der er heller ikke nogen aldersbegrænsning. Så har jeg mulighed for at få nogle flere ting til at promovere min video. Jeg kan lave nogle tags, så andre kan finde den. Jeg kan gå ind og vælge, hvad videosprog er det her på. Jamen, jeg har faktisk valgt et dansk videosprog, og hvor så kan jeg gå ind og sætte undertekster på også, hvis jeg vil det. Vi kan sige, hvornår den er optaget. Den er optaget den 14. oktober, og så kan vi sige, at det er Danmark, den er lavet i. Så kan jeg gå videre ned og sige, hvad er det for kategori? Jamen, det her det er uddannelse, og så kan jeg gå ind og sætte nogle flere ting på. Nu kan I se herover, der er allerede kommet et link til den her video. Den kan jeg så vælge at klikke på der, så jeg kopierer linket til at sende den videre. Den er ikke færdig med at uploade min video endnu, så der er ikke kommet noget her. Man kan se den behandling, den er afsluttet, men den kommer så lige om et stykke tid, ikke? Og så herfra, så kan jeg klikke hernede på næste, så jeg kommer videre i min behandling af den. Så kan jeg så vælge at sige, at jeg vil have et eller andet til at være i slut eller i start af videoen. Det er så ikke det videoelementer, dem vil jeg ikke indsætte nogen af her. Så jeg klikker på næste igen, så kommer vi over i synligheden. Og her der kan I se allerede, hvordan den ser skærmbilledet, der er valgt, det ser ud, for nu er den klar. Og det er så herinde, jeg kan vælge nogle forskellige ting. Jeg kan enten bare offentliggøre den med det samme, eller jeg kan sige, at den skal være skjult, så er det kun dem, der har videolinket, der kan få lov at se den. Det vil sige, ikke vil have, at man bare kan gå ind på YouTube og se den video, jeg lavede. Og så er der privat heroppe, så er det kun jeg selv, der kan se det. Så den her kan vi ikke bruge i den her sammenhæng. Det skal enten være skjult eller offentlig, I vælger. Den her video, den vælger jeg at lade være offentlig.
Jeg kunne også vælge, at den skulle planlægges på et senere tidspunkt, eller offentliggøres på et senere tidspunkt. Nu har jeg været de forskellige steps igennem, og så, jeg går lige tilbage et par steps, så I lige kan få lov til at se her. Der er forskellige, jeg kunne vælge. Det var sådan, det skulle se ud, eller sådan der, eller sådan der. Det er så den her, der er valgt, og det er jeg egentlig meget tilfreds med. Så hopper jeg lige tilbage igen hertil. Og nu klikker jeg så på udgive, og så er den her video blevet udgivet. Og så når jeg har udgivet den, jamen, så kommer det her link igen. Og så vil jeg så den her gang, der vil jeg så klikke på det. Så jeg klikker på kopiere her. Så nu har jeg kopieret det link til min udklipsholder. Og så går jeg lige over og sætter videoen ind i Padletten til jer, så får I lige lov til en ekstra gang at se her, hvordan man gør det. Så nu har jeg allerede upload af video i YouTube. Her er en video om, hvordan I uploader jeres video til YouTube. Jeps. Og så klikker jeg lige på ikonet her, og så ser jeg Ctrl-V for at sætte linket ind, og så gemmer vi. Og så kommer min video ind her. Og så kan I se, så er videoen hernede. En anden ting, det er, hvis jeg står herinde, i YouTube. Nu står den direkte i, vi prøver lige. Hvis jeg er logget ind i YouTube, og jeg skal finde min egen video, så har I et ikon heroppe, hvor I er logget ind. Og så kan I klikke på den, der hedder min kanal, eller I kan klikke på YouTube Studio. Hvis I klikker på YouTube Studio, så kommer I over, hvor I har jeres kontrolpanel, og så har I jeres videoer her. Hvis I klikker på den, der hedder video herude, så kommer de videoer, som I har uploadet hernede af. Og der kan I så gå ind her og klikke på den lille blyant, hvor I så kan komme ind og så redigere videoen herinde og ændre, hvis der er noget, I vil have lavet om, hvis I senere vil ændre nogle ting herinde. Så det kan I altså gøre på den måde. Nu klikker jeg lige tilbage til videokanalen. En anden ting, I kan gøre, og herindefra, der kan I også, gå ind her, og så kan I hente et link til deling på den måde, eller I kan downloade den, eller slette den igen permanent. Hvis jeg ikke går ind i YouTube Studio, men bare kører på YouTube og vil hente min video derfra, jamen så klikker jeg igen herop, så tager jeg min kanal. Når så jeg kommer ind på min kanal, så har jeg de forskellige videoer, jeg har offentliggjort, så kan jeg trykke på video her, og så kommer de i rækkefølge, og I kan se, der er også nogle Excel-videoer til jer herinde, som I kan gå ind og tage. Og her der har jeg ved de her videoer, Excel-videoer, der kan I se, der er lavet sådan en, der er sat et miniatyrbillede på, jeg har lavet. Men så har jeg min video her, og herfra kan jeg så klikke på de 3 prikker. Nej, det skal jeg ikke. Jeg skal klikke på den, og når så jeg klikker på den, så kommer jeg ind i den her. Nu stopper jeg den bare, og så kan jeg klikke igen på del hernede, hvor jeg så får det her link, jeg kan kopiere. Så det var 2 alternative måder, I kunne gå ind og hente linket, som I skal sætte ind fra jeres egen video ind i YouTube. Jeps, det var alt herfra for nu. I må have rigtig meget held og lykke med jeres eksamen, og rigtig god arbejdslyst med produktion af videoer.